Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne sko fra Tamaris. Her er vi fat i en helt fin, klassisk sort ballerina, lavet med sløjfen her foran og kantbånd hele vejen rundt. Meget blødt materiale, god fast hælekap, så den sidder ordentligt fast, og så er der gummisorter hele vejen under, som er bløde og fleksible herpå. Ballerinaen her er helt blød herude, så man skal altså gå helt frem i den, for at den ikke slubrer. Den vil gives efter fod, men den er lidt til den lille side, så vær lige opmærksom på det. Har du brug for at vide mere om skoen, så spørg mig eller kig forbi.